Jacobsens dyneløfteri. Hvad fanden er det for en måde at svare i telefon på? Hej, Frank. Jeg ringer bare for at høre, om du kommer ind i dag. Ikke i dag, Frank. Jeg har andre planer. Okay. Hvorfor? Susanne og Don Johansen. Hvad med det? Susanne var ikke helt vild med Mallorca, så hun er taget hjem, ikke så? Familiedyn, den er genoprettet. Okay, det vil sige 0 arbejde og ingen penge for det allerede udført. Nej. Der ligger en check på 5.000 til dig her fra Don Johansens kone. Så tak for besværet. Ved du hvad, Frank? Du gjorde mig helt bange. Jamen, er du sikker på, at det kommer ind i dag? Ja, fuldstændig. Hvorfor, Frank? Hvordan ikke for noget? Hvis du ikke kommer, så vil vi bare lige sørge for at få noget arkiveringsarbejde for hånden. God fornøjelse. Frank, han keder sig altså, når jeg ikke er der. Ham Søren er et rigtigt vandfolk. Han siger, at du må bruge hans pisfisker lige så meget, du har lyst til. Sygt stille. Ti stille nu, ikke? Amalie. Ikke også, Søren? Hvad? Han kan få dubbet øjen lige så meget, hun orker. Så. Ham Frank, han vidste noget af et omvandrende leksikon, hva'? Ja, lidt for omvandrende, hvis du spørger mig. Jeg skulle hilse fra Voldsted. Tak. Og spørge, om det ikke irriterede dig fra starten, at Belinda havde de to sår over øjnene? Nej. Hvorfor? Hvordan kunne manden droppe pigen og så operere på hende 2 dage før mordet? Det passer ikke vel? Jeg stod og gloede på hendes dumme, blå øjne. Hvorfor har han ikke sagt det til mig noget før? Det var jo kun indicier. Og du opklarede jo sagen alligevel. Det vil sige, at han har vidst det hele tiden, men han har bare ventet på, at jeg ligesom skulle gøre arbejdet. Det skal du ikke være ked af. Det gør han med mig hele tiden. Jeg hentede dine billeder. Det skulle heller ikke være ked af. Det sker også for mig hele tiden.